Og vi hører så godt som hver eneste dag om det syriske regimes brutale fremfærd mod demonstranterne. Men der er også en gruppe syrere her i Danmark, der forsvarer styret i deres hjemland. Og jeg skal lige advare mod ganske voldsomme billeder i indslaget, der kommer nu. Møde i Dansk-Syrisk Forening med præsident Assad solidt placeret på hylden. Militæret har været så dygtige, så effektive. Præsidenten er efter måneders uroligheder i Syrien udråbt til bad guy i Vesten. Det er noget planlagt. Men her i stuen er han en good guy. Befolkningen er rigtig glad. Vi er glade, som vi er, og vi ønsker ikke, at udefrakommende skal komme. Det er skrækkampagner. Ja. Driver folk. Foreningen er ny og tæller indtil videre over 100 medlemmer af herboende syrere. De har det til fælles, at de støtter regimet i Syrien, og så mener de, at vestlige medier fordrejer virkeligheden. Og det er en kampagne, som kører rundt her i Vesten. Altså, og vi ser kun den side, hvor de støtter til at vælte præsidenten. Men de vil ikke høre på os almindelige syrere. Som eksempel nævner de klippet her på Danmarks Radio vist under overskriften systematisk tortur i Syrien. Billederne viste sig efterfølgende at være fra Irak, og Danmarks Radio måtte beklage. De aner ikke i virkeligheden, hvad er det, der sker derovre. Men en anden syrer, der følger udviklingen tæt, Godt spørgsmål. mener, at Dansk-Syrisk Forening kun repræsenterer et fåtal af de herboende syrere. Du har syrere i Danmark, der er blevet hjernevasket af regimet, og som kæmper regimets sag i Danmark, du har i dag mødt nogle af dem. Foreningen selv hævder, at deres holdning afspejler de fleste dansk-syreres, altså er det ord mod ord, og det er svært at blive meget klogere, mener en ekspert. Altså, vi ved det simpelthen ikke, fordi folk er så tilbageholdende med at udtrykke deres politiske mening. De er bange for, hvad den kan bruges til. Men det er da klart, at hvis man er flygtet og har fået politisk asyl i Danmark, så er det jo ikke, fordi man elsker det syriske styre, og dem har vi altså en del af. Og Naser Khader, der var med i indslaget her, har de seneste dage modtaget flere dødstrusler på sin Facebook-side for sin kritik af det syriske styre. Khader mener selv, de stammer fra herboende syrere.